Jeg startede med at spille minigolf, fordi jeg havde en kæreste, der spillede heroppe. Og så lærte jeg alle folkene heroppe at kende. Og synes at det var skide sjovt at gå rundt heroppe og så spille minigolf. Hvis man kommer herop, så kan man regne med, at man kommer op og møder en masse andre, som synes, at det er vildt interessant og spændende at spille minigolf. Og man lærer en masse folk at kende og får et godt socialt netværk ud af det. Og så kan man jo så også begynde at spille minigolf på et lidt højere plan og komme med ud til stævner og konkurrencer rundt omkring i hele Danmark. Det sociale liv heroppe på minigolfanlægget betyder utrolig meget for mig, i og med at det giver mig et afbræk i dagligdagen, både fra familie og arbejde. Og så kan man lige komme op og slappe lidt af og få lavet batterierne op, så man er klar til næste dag. Det sociale betyder helt klart det mest for mig. Mange gange sidder vi bare og får os en kop kaffe eller en sodavand og sidder og snakker i flere timer, og så kan man tage hjem igen. Kommer man som ny herop, så vil vi tage imod dem med kyshånd og lære dem banerne og lære spillet og sidde og have det hyggeligt samvær. Absolut. Som nyt medlem i minigolfen, så får man en masse oplevelser og en masse godt kammeratskab med både mennesker herop og også rundt omkring, hvis man kommer ud. Jeg har ikke følelsen af, at der er nogen, der er enten super glade for alle andre, og der er godt kammeratskab rundt omkring. Da jeg startede med at spille minigolf, der var jeg ikke klar over, at minigolf var en sport. Og det, jeg har lært, det er, at minigolf jo faktisk er en sportsgren, hvor at der er helt vildt meget teknik og lækre detaljer, hvis man kan hitte ud af det. Og det synes jeg, altså det har kun gjort, at jeg synes, at minigolf er sjovere nu, end jeg egentlig synes, det var før.